Ved du, hvad jeg synes, der er ærgerligt? Det, jeg synes, der er ærgerligt, er, at os små YouTube content creators, vi ikke får nok visninger. Og så bare andre green screen kids, de får visninger. Hvordan? Og nogle, de køber bare falske views. Altså, det er ret synd for os små content creators, end det er for de store YouTubere, som William Boysen og Gumle Boysen og sådan noget. Men jeg er stor fan af dem, så de er altså gode YouTubere. Og de har fair and square earnet deres subs. Så de har fået dem fair og square. Helt okay og square. Så de har tjent deres egen subs. Og jeg synes det er ærgerligt, for jeg har kun 400 abonnenter, og det er ikke mere end 100.000. Fordi vi får kun måske et par tusinder visninger. Og det er ret synd for os små content creators, som sidder og græder i det vildens sky. Og sidder ude i skov og græder over, at man ingen views får. Og subscribe, hvis du er enig.